Jeg hedder Erik Schultz, og jeg er med i bestyrelsen i Kinorevyen i Skørping, som er en biograf, men også en biograf for meget, meget mere. Det er et oplevelsessted, og det her er baggrunden for, at vi valgte at tilslutte os Oplev Vækst-projektet, fordi vi har brug for at få ny inspiration og også få viden. Og det har været et spændende forløb, og vi har fået fantastisk meget ud af det. Vi har deltaget 2 mand i de fleste af workshopene, og har fået for det første konkret viden i forbindelse med hele den udvikling, vi har omkring kommunikation, omkring brug af nye sociale medier, idéudvikling, projektudvikling af nye projekter, hvor vi i vores biograf kombinerer filmen med alle andre oplevelsesformer. Det kan være et foredrag, det kan være en koncert, det kan være en udstilling, det kan være bare et konkret samvær efter filmen, hvor man diskuterer filmen, uddyber filmen. Og med baggrund af det har vi fået mange inspirationer fra de konkrete oplæg og workshops, der har været. Og derudover har vi haft meget glæde af det netværk, der er opstået imellem de mange forskellige artede institutioner, som er med i Oplev Vækst. Og det er både institutioner, der har nogenlunde den samme størrelse som os, men beskæftiger sig med noget helt andet. Men det har også været vores samvær, vores møder med unge talenter og de stedbundne kulturaktiviteter.